Pas på, at I ikke ringeagter en af disse små, for det siger jeg jer. De har deres engle i himlen, og de er altid i min fars nærhed. Hvis en mand har 100 får, og et af dem kommer på afveje, lader han så ikke de 99 andre blive tilbage på græsgangen for at gå ud og lede efter det, der er forsvundet? Og hvis han så finder det, vil han så ikke glæde sig mere over det ene får, end over de 99 derhjemme, som ikke får vild? Sådan er det også med jeres himmelske far. Han vil ikke, at en eneste af disse små skal gå fortabt. Hvis din ven forsynder sig imod dig, så konfronter ham med det under fire øjne. Hvis han hører på dig og beder om tilgivelse, så har du fået din ven tilbage. Hvis ikke, skal du tage en eller to andre med dig, for enhver sag skal afgøres på to eller tre vidners udsagn. Hvis han stadig ikke vil høre på dig, skal du indbringe sagen for menighedens ledelse. Hvis han heller ikke vil høre på dem, bør du se på ham som en, der står uden for menigheden. Det siger jeg jer. Det, I sætter en stopper for på jorden, er der sat en stopper for i himlen. Og det, I åbner op for på jorden, er der åbnet op for i himlen. Jeg siger jer også, at hvad som helst to af jer her på jorden bliver enige om at bede om, det vil min far i himlen gøre for jer. For hvor to eller tre har fundet sammen om min vilje, der er jeg midt iblandt dem. Herre, hvor mange gange skal jeg tilgive en, der forsynder sig imod mig, spurgte Peter. Er 7 gange nok? Nej, svarede Jesus. Lad det være 77 gange. Med Guds rige er det nemlig som med en konge, der bad sine embedsmænd om at aflægge regnskab. Den første skyldte ham 1 millionbeløb. Da han ikke kunne betale sin gæld, gav kongen ordre til, at alt, hvad han ejede, skulle beslaglægges, og at han selv, hans kone og hans børn skulle sælges som slaver. Manden faldt på knæ for kongen og bad: "Vær tålmodig med mig, så skal jeg nok betale det hele tilbage." Så fik kongen ondt af ham, eftergav ham al hans gæld og lod ham gå. Udenfor stødte embedsmanden på en kollega, der skyldte ham 1.000. "Betal, hvad du skylder mig," væsede han og greb ham i struben. Kollegaen faldt på knæ for ham. "Vær tålmodig med mig," bønfaldt han, "så skal jeg nok betale." Men det ville han ikke høre tale om. Tværtimod fik han kollegaen arresteret og kastet i fængsel, hvor han skulle blive, indtil hele gælden var betalt. De andre kollegaer blev meget bedrøvede, da de så, hvad der foregik. De gik straks til kongen og aflagde rapport. Kongen kaldte så embedsmanden ind igen. "Din ondskabsfulde slyngel," sagde kongen. "Her eftergav jeg dig hele din gæld, og det er bare fordi du bad mig om det. Burde du så ikke vise andre lidt medfølelse?" Derefter gav den vrede konge ordre til sine fængselsbetjente om at sætte ham i fængsel, indtil gælden var betalt. Sådan vil min himmelske far også gøre med jer, hvis I ikke tilgiver hinanden af hele jeres hjerte, sluttede Jesus. Efter at Jesus havde undervist sine disciple om tilgivelse, tog de afsted fra Galilea og vandrede gennem det jødiske område på den østlige side af Jordanfloden. Mange mennesker fulgte ham, og han helbredte dem, der var syge. Nogle farisæere prøvede at stille en fælde for Jesus og spurgte: "Har en mand lov til at skille sig fra sin kone, uanset af hvilken grund?" Jesus svarede: "Har I ikke læst, at Gud fra begyndelsen skabte mennesket som mand og kvinde, og sagde, at manden skal forlade sin far og mor og knytte sig til sin kone, og de to skal blive ét? Altså er de ikke længere to, men en enhed. Det, som Gud på den måde har sammenføjet, må intet menneske splitte ad. Hvordan kan det så være, at Moses har sagt,
at en mand godt må skille sig fra sin kone, når bare han giver hende et skilsmissebrev, fortsatte farisæerne. Den indrømmelse gav Moses på grund af menneskers uforsonlige holdning. Men det var ikke Guds mening fra begyndelsen, svarede Jesus. Det siger jeg jer. Hvis en mand skiller sig fra sin kone af nogen anden grund end utroskab fra hendes side, og derefter gifter sig med en anden, så er han skyldig i ægteskabsbrud over for den første. Så er det nok bedre aldrig at gifte sig, udbrød disciplene. Det er ikke enhver, som kan forstå og tage til sig, hvad jeg siger. Kun hvem det er givet, svarede Jesus. Der er nogle, som forbliver ugifte, fordi de fra fødslen af er ude af stand til at fuldbyrde et ægteskab. Og andre, fordi mennesker har gjort dem ude af stand til det. Endelig er der nogle, der afstår fra ægteskab for Guds rige skyld. Den, som kan forstå det, kan tage det til sig. Derefter bragte nogle forældre deres børn hen til Jesus, for at han skulle lægge hænderne på dem og velsigne dem. Men disciplene ville jage dem bort. Lad børnene være i fred, sagde Jesus. I må ikke hindre dem i at komme til mig, for det er sådan nogen som dem, der får adgang til Guds rige. Så lagde han hænderne på dem og velsignede dem. Derefter brød de alle op og gik videre. Så kom der en mand og spurgte, Mester, sig mig, hvad godt skal jeg gøre for at få del i det kommende liv? Hvorfor spørger du mig om det gode? Svarede Jesus. Der er jo kun én, der er god, nemlig Gud selv. Men hvis du ønsker at gå ind til livet, så hold Guds bud. Hvilke bud tænker du på? Spurgte manden. Du må ikke begå drab. Du må ikke bryde ægteskabet. Du må ikke stjæle. Du må ikke anklage nogen på falsk grundlag. Du skal ære din far og din mor, og du skal elske din næste som dig selv. Dem har jeg overholdt alle sammen, svarede den unge mand. Er der mere, jeg skal gøre? Hvis du virkelig vil opnå det fuldkomne liv, så gå hen og sælg alt, hvad du ejer, og giv pengene til de fattige. Så skal du få del i himlens rigdom, og kom så og følg mig. Da den unge mand hørte det svar, gik han bedrøvet sin vej. Han var nemlig meget rig. Så sagde Jesus til disciplene, det siger jeg jer. Det er ikke let at komme ind i Guds rige, når man er bundet af sin rigdom. Ja, faktisk er det lettere for en kamel at gå gennem et nåleøje, end det er for en rig at gå ind i Guds rige. Disciplene var dybt rystede. Hvem kan så få det evige liv, spurgte de. Jesus så på dem og sagde, det kan intet menneske opnå af sig selv, men Gud kan gøre alt. Men vi har forladt alt for at følge dig. Hvad får vi så ud af det? Spurgte Peter. Jesus svarede, det siger jeg jer. Når menneskesønnen sidder på sin herlighedstrone i den kommende verden, så skal I, mine disciple, sidde på 12 troner og regere over Israels 12 stammer. Alle, som har forladt deres hjem, brødre, søstre, far, mor, børn eller deres job for at følge mig, skal få det 100 gange igen, og de skal få det evige liv. Men mange, der her på jorden regnes blandt de store, vil i Guds rige være de mindste, og mange af dem, der her er blandt de mindste, vil der være de største.